godt eksempel på en rigtig, rigtig god mandig bænkpres, som Carl August lige præsterede her. Og der er selvfølgelig igen nogle fundamentale ting, som er rigtig vigtige, når det handler om bænkpres. En rigtig vigtig del af det at lave sin bænkpres ordentligt, det er, at man har en ordentlig positionering. Det vil sige, at ens trykflade er placeret rigtigt. Og et godt sted at starte er med benene. Vi har placeret lige under knæene her, trykker godt ned i jorden. Et ordentligt ståsted. Så har vi hans gluteus, det vil sige hans numse, som er placeret lige ned i bænken. Vi laver et opspænd, det vil sige et svaj i ryggen, som gør, at han har en spænding her. Så tager jeg væk omkring hans bryst. Han lader samme skulderbladene klemme sammen, som hvis man klemmer sammen med en femfod, så han ligger og spænder op og svejer op og isolerer skulderen, så skulderen ikke bliver brugt for meget i øvelsen, fordi i bænkpres, der handler det om, at man får brugt hans triceps og hans bryst til at lave øvelsen. Hans sidste trykflade, det er hans hoved, så det skal også være i samme positionering. I forlængelse af positioneringen er det selvfølgelig også vigtigt at fokusere på, hvor han ligger på bænken. Når han ligger på bænken her, så er det en god idé, at man tager spotten, kommer op og kigger lige ned på stangen, og der skal jeg helst ikke kunne se Carl August øjne. Så når jeg kigger ned her, så kan jeg ikke se Carl August øjne nu, så ved jeg, at han ligger med en god afstand til hans bænkpres, som han skal til at bruge. I forhold til hans hænder placeret på stangen, så er det vigtigste egentlig i den positionering her, det er, at det er samme afstand, at han træner med. Det vil sige, at det er vigtigt, at der er samme afstand mellem hans hænder og så cirka ude i 90 graders vinkel. En god idé, når man starter med sin bænkpres, det er selvfølgelig at have en spotter på, så man har en, der kan rette teknik på en, men også en, der ligesom kan hjælpe en med at løfte vægten ud og have den helt rette teknik selvfølgelig. Nu er Carl August klar til at træne, så det vil sige, at nu skal vi til at have vægten ud. Jeg stiller mig op som spotter, så man er klar, kommer ned i en god position, så jeg kan hjælpe ham ud. Det er selvfølgelig vigtigt, det er Carl August, der løfter vægten her selvfølgelig. En rigtig god idé at starte på, det er at få hans hånd spændte, så de er fuldstændig lige, så han ikke kommer til at lave et buk på det. Så får vi nemlig vægten lige ned igennem kroppen. Når han samler sammen her nu, så er det vigtigt, at han kommer ned i 45 graders vinkel, og ikke kommer helt ind til kroppen, og heller ikke kommer helt op her, så vi kører for langt herop. Men netop for at beskytte skulderen, at vi kommer ned i 45 graders vinkel, og træner, så vi har en lille smule indslutning på vores armhul her. Og så vil det være, at den arbejder ligesom et J, så det vil sige, at han starter herfra og kører til forreste del af brystbenet, så det kommer til at ligne lidt et J her. Forreste del her, lige præcis. Kører op igen, præcis. En anden vigtig del af det at køre bænkpres, det er, at vi ikke overbelaster skulderen for meget. Det vil sige, at vi kun kører til lige under 90 grader her på Carl August. Det vil sige, at han behøver ikke køre den hele vejen ned til brystet, så den bouncer af, så man kommer til at trykke sig lidt sammen. Men at man simpelthen kommer lige under 90 grader, så man får den optimale spænding i hele brystet, den optimale range of motion, det vil sige bevægeudslag, men ikke kommer til at trykke sig selv ud af for sig. Så der er tre vigtige faktorer, når vi snakker om hans bænkpres. Han ligger fundamentalt godt, det vil sige gode trykflader. Har et godt opspænd her, og hans range of motion ikke er alt for langt ned, det vil sige lige under 90 grader, og han ikke kommer ned og bouncer for meget.